Golden Days er en festival, der formidler viden og formidler historie på en moderne og aktuel måde. Vi har valgt at sætte et nyt lys på 1700-tallet, som er lidt et glemt århundrede. Et århundrede, der for mange forekommer utroligt fjernt. Måske også præget af meget sådan landbohistorie, stavnsbåndsfortællinger og festebønner. Men med de tre ord, globalisering, gossip og grådighed, der sætter vi fokus på nogle andre sider af 1700-tallet. Nogle problemstillinger, som vi kan spejle os i, og som vi igen begynder at diskutere. Der findes fænomener fra 1700-tallet, menneskerettigheder, ytringsfrihed og demokrati, som er nogen, der konstant er til debat. Og det er noget af det fra 1700-tallet, vi finder frem og bringer op til nutiden og gør aktuel og vedkommende for et moderne publikum. Årets festival åbnede med et brag af et maskebal i DR's koncerthus, hvor moderne betonarkitektur mødte 1700-tals stemning. Og her inviterede vi københavnere og danskere ind til at opleve og være med til at skabe et maskebal anno 2010. Vi inviterede folk til både at prøve kræfter med minuettens ædle kunst, høre oplæsning af Fanny Hill. Man kan høre moderne jazzfusion med mellemøsttoner, men også fyre den af til DJ's som Juna Barnes og Josephine Phillips, der leverede et fantastisk mashup af 1700-tals toner blandet med supermoderne elektronisk musik. Men så kan man altså også klæde sig ud og være med til at dyrke den iscenesættelse, der er karakteristisk for 1700-tallet, dyrke den i en moderne kontekst. De 400 arrangementer, der har været en del af årets festivalprogram, de har alle sammen hver for sig vist forskellige sider af 1700-tallet, som passer ind i den vinkel, vi fra starten har lagt med globalisering, gossip og grådighed. Festivalens publikum er meget, meget bredt, og det betyder, at vi også har aktiviteter, arrangementer til mange forskellige typer publikum. Hvis man har børn med, har vi i år haft nogle fantastiske Holberg-forestillinger i Frederiksberg Have. Så har vi haft en lang række arrangementer, hvor historien er til debat. Værdibattle 5 gange i Medicinsk Museum, hvor man hver dag har haft mulighed for at være med til at diskutere problemstillinger fra 1700-tallet. Vi har også arrangementer til folk, der er på vej i byen. De har haft mulighed for at gå på Bymuseet, her hvor vi sidder i dag, og blive en del af oplysningens salonger, eller til Intelligent Nightlife i Markita Sats lejlighed. Og hver gang har vi inviteret publikum til at være med til at diskutere problemstillinger med rødder i 1700-tallet, men med aktualitet i dag. De her Intelligent Nightlife er blevet en helt overvældende succes. Måske fordi publikum i dag virkelig har brug for selv at give deres mening til kende, har brug for at sætte historien, fortiden, kulturen til debat. Historien er vigtig, fordi den hjælper os til at få øje på muligheder i vores egen tid, men også de muligheder, der kan ligge i fremtiden. Historien er i virkeligheden et redskab til at blive opmærksom på nogle fænomener, nogle temaer og nogle diskussionsemner, som er væsentlige at beskæftige sig med i dag. Og med den historiske reference ruster vi os langt bedre til at være aktive i et demokratisk samfund, til at få øje på udviklingsmuligheder og til at blive klar over, at vi trods alt er en del af en meget større organisme end der, hvor vi ellers selv mener, vi befinder os.